Yeah! Nej, mål du har, synes jeg. Hver blok i Minecraft. Så hver firkant i Minecraft. Den dykkede. Det er faktisk lige helt dyrt. Vil du være med til at tegne? Jeg ved ikke om jeg... Det er mine venner, han har fået det. Og det er alle fag, det kommer bare ind. What? Det er godt, det der. Vi vil ikke synes, at jeg er der kommet i klub. Der står Kjærsen, Toge og Camilla. Jamen, der er kun et mærke i. Ej, jeg vil Du også. flækker den er helt Du har den helt derude, og bare Jeg synes da ikke, derovre. at trækker op til den vanvittige hånd. Ej, hvor er det Der er dårligt. også- Ikke længere tilbage, mand. Er du ved? Der har været meget. Jeg kan bygge det meste. Hvor det er lille. Det virker ikke, Toge. Du er øjnene af. Ikke den, Toge. Hvad? Det er ikke den, jeg filmer. Hvad filmer du? Nå, den.